Det er faktisk ingen godt, vi griner ved, men det er fordi, det er ret, det er tragikomisk, jeg har læst en bog. Jeg har for eksempel en lille eksempel, lige nu har jeg siddet på min bænk, for jeg har sjæd i mine bøjser. Ja, I kan grine, men sæt jer ingen i det. Jeg sa lige, ligesom det lige nu. Jeg er skuffet, jeg er vred, jeg søger, jeg kan forstå, der er mennesker på Bornholm, som kan opføre sig på den måde, som de gør lige øjeblik. Og jeg ved ikke, hvem det er, men jeg håber, at de står frem og fortæller, hvem det er. Et scenarie i. Morten sidder her og sjæd i sine bøjser. Han spørger, Mønbær? Mønbær? Er du klar? Mønbær? Ja. Ja? Er du klar med servietten? Ja, hvad skal du have lavet? Jeg har siddet her i 3 dage nu. Og kom til at rejse mig fra min stol. For jeg har sjæd. Det er blevet tårt. Og nu har du præcis... Ja. 30 sekunder med en vodserviet. En eneste vodserviet. Og tårer mig igen. Ja. Tak for det. Ja, tak for det. Så jeg bare. Det der er mest. Det der er mest. Ja, det er noget rigtig, rigtig svineri. Det er knap så svinet, som det er for 3 dage siden. For det sidder. Nu kan du tage en spartel, men det må du ikke. Du skal bruge en vodserviet. Så river og røvsjekket ud af mig. Nej, nej, nej. Au, for katten er der. Eller, det havde kanskje ikke været bedre at ringe til på gart, du kom i slamsbøbler. Skød mig direkte ud af stolen. Kan du fortælle om problemet i? Problematikken i øjeblikket er, der sidder nogle folk. Regional, kommunalbestyrelsen, ja, og jamen, vi har siddet og tjekket på billeder, og jeg er alle sammen hele dagen. Det er en frygtelig oplevelse. Det er en frygtelig oplevelse. Og vi kan jo se på billederne, er der en eller anden uge, der lige ved nærmer sig. Jeg skal på plejehjem. Og som, det er der jo, det nærmer sig jo. Ingen for 10 år, så er der nogle stykker ude, der skal på plejehjem, kan I se, som skal tåres i røven med jeres egne forslag i en vodserviet. Og I kan vælge, om I vil vaskes uden i ærmerne, at tåret en tæskklat fronten, eller om I vil spøvles bag i med en vodserviet. Hvor lækker det er det. Og når I så har fået det gjort om mandagen, så kan I vente 14 dage på at blive vasket rettet, så duften kan komme tilbage og englehed. Hvordan? Jamen, du må undskylde mig. Jeg er rystet. Det er mennesker, vi tjener, der sidder inde og skal bestemme. I regionsrådet, Bornholm-rådlisten, jeg aner ikke, hvad hedder man? Kommunalbestyrelsen, det er kommunalbestyrelsen. Det må være dem, der sidder og trækker i trådene. Rædselskabinettet. Rædselskabinettet. Hvor 100 kan I sidde derinde? Hvor mange er der inge? Hvor mange folk er der inge? For mange. Ja, for mange, mand. De vasker alle sammen hænder lige øje. Hvert fald dem, der har sagt noget. De vasker dem ikke ud af servietter. For det er for løn, den er nu dum. Vi kæmper alle sammen imod forslaget. Men hvem fanden er det så, der har foreslået? Hvordan kan voksne mennesker i den bedste alder sidde? Kan du hjælpe mig at være seriøse om, at de ældre skal vaskes mere? Nej, men det er ganske frygteligt, men vi har løsningen på det jo. Vi har løsningen. Vi har været på de bornholmske landevejene på vores maxipuk. Vi kommer om så langt. Men vi har været i tæt dialog med Kenny Finge fra Tonking nede i Nexø. Og så har vi snakket lidt med busselskab hernede på Østlandet, Svane Kanexø Bustrafik. Ja, fordi, vi har en løsning på det her. Vi har fundet sponsorer. Ja, og I tænker nok hvad? Vi har tænkt os 2 gange om ugen. Vi har blivet omtalt, det er vi 20, men det er bedre med 14 større. Ja. Så kører vi opsamlinger på Nordøen, Midtøen og Østpå. Ja. Og samler de gamle mennesker. De får selvfølgelig en kaffepunch, en lille ostemad på vejen og lidt festivitas. Hvis de godt, det er bare lyst til at gøre. Ja, kan bare røge bussen. Vi skider på. Det skal jo spares væk. I har knoklet for det bornholmske folk i hele jeres liv. Og I fortjener... Noget anstændighed. Kommer til at hedde Rynkeby-Ekspressen. Rynkeby-Ekspressen. Det er jo... Men hvad skulle gå den der? Vi laver Rynkeby-Ekspressen. Og ja, så tør den ned til Kenny Fane ned på Tonking, for han er indvilget i hver tirsdag, lørdag. Bare rolig, det er jo ikke Kenny selv, der skrubber. Men han har en vaskehal. Ja. Og han har lagt og tager de stive bøsterne ud. Tirsdag og torsdag. Tirsdag og lørdag, ja. Ja, tak. De stive børstene bliver taget ud. Voksne unge var skyllet. Det bliver harmoniseret lidt, så der er spøvler ud med 3 bar. For så kan jeg godt bare gebisse og drøble en fløj ud hjemme snøderen på jer. Men jeg kan love jer for, at I bliver vasket. Ja, det gjorde jeg. For hvad er det for noget svineri i 2018?
Folk der knap det hele livet. Folk der betalt. Jeg vil gerne se, når politikerne selv kommer den alderen, om de selv synes det er en god idé at få et bad ved flotene større og tage i røv med en vodserviet. Tror der er noget, der bliver vasket mund med vodserviet? Ja, I skulle vaske så mund. Så Mundberg han sagde, I skulle vaskes direkte af mund. Jeg kunne godt tænke mig, at vi får en liten debat i gang her. Og jeg håber, Mundberg, og jeg håber, at når politikerne har lyst til at lægge en liten video op, og stå ved, hvad de har sagt, og forklare, hvad er egentlig, de sidder og diskuterer. Ja, og vi kunne godt tænke os, at I lader den op på vores side, så vi får en debat i gang, og sæt ansigt på. I må godt vrænge alle. Please, de må godt vrænge alle. Det er så mange apps, de der øjne kan få. Hvor en kan kamuflere, og kan gøre sådan her, for eksempel. Vi tjekker om det. Så sammen, så I kan gemme alle. Og så kan vi jo få en debat i gang, så I kunne forklare jer, for der er ret i ret. Jeg kan lige skal sige til jer, der er ret i mange bornholmere, som ikke aner, hvad det er, I snakker om, men de har en formodning om, at de gamle kun skal vaskes hver 14. større, tås i røven, og unge ærmerne med den samme vodservietten. Og hvis det, er bornholmernes opfattelse, så skylder I at forklare det her grundigt. Fordi så er det ikke mange, der har lyst til at blive gamle her på øen, det kan jeg godt sige. Det glæder vi os til at høre noget om. Ja, det glæder vi os til at høre noget om. Så dem der ikke var og ikke taber, nu får vi se om I har en nøs over stol. Ja! Ja! Kom i gang! Det der maten af Mundbergs lille sure opsang, vi havde lyst til at snakke om foråret, hver mandag på vej, men nej, nej, nej. Det her, det er noget, der optager os, og vi bliver ved. Ingen til, vi finder ud af, hvordan det hele hænger sammen. Har I ret i godt det? Har I ret i god dag? Ja! Hej derude! Hej derude! Morten, man ved, du skal vaskes. Nej, men du skal vaskes.